Altså jeg synes, det er super fedt at være på en tur, hvor man ligesom er social med andre mennesker, fordi det kan godt blive lidt det samme. Og bare gå med sin familie derhjemme. Her der kommer man utrolig hurtigt til at snakke med en masse fremmede mennesker, og det er lige meget med alderen. Der er altid noget at snakke om. Folk er interesserede og spørger, men har du haft en god dag? Så lige så nemt det er til at blive involveret. Jeg kunne også godt forestille mig, at det er lige så nemt til at forsvinde og finde en hjørnet for sig selv, hvis man vil det. Men skål og velkommen til. Skal I høre, hvad vi skal i gang med? Jeg synes, at lave mad i fællesskab, hvor vi var 5-6 personer, der fik nogle klare opgaver, var ekstremt overskueligt og nemt. Vi skulle ikke spekulere på indkøb, det hele var der. Vi skulle bare have et arbejdsproces. Hvis vi havde brug for hjælp, så henvendte vi os til personen, der stod til ansvar for det. Og det var faktisk ekstremt hyggeligt. Jamen, jeg oplever fællesskabet som en rigtig stor del af det at tage på sådan en tur her. Altså, det har vi jo snakket om, mig og pigerne, at det havde været helt anderledes, hvis vi bare var taget afsted, os 3. Altså, man kommer meget hurtigt til at snakke med nogen, og folk er nysgerrige på, hvem vi er. Jamen, fællesskabet er jo det bærende i de her ture, fordi at vi er jo sammen om at få de praktiske ting til at fungere, så vi alle sammen kan komme ud på ski. Men også der er fællesskabet jo bærende, for vi bruger hinandens erfaringer og løber med hinanden eller hører om hinandens ture.